Chelsea-målmanden Thibaut Courtois var irriteret over holdets mange individuelle fejl i de to Champions League-kampe mod FC Barcelona. Chelsea har lavet for mange afgørende personlige fejl i kampene mod FC Barcelona i 1/8-finalerne i Champions League. Det mener Chelsea-keeper Thibaut Courtois, der ikke selv så for god ud ved at misse mål efter et par minutter. Jeg synes ikke, vi fortjener at være ude, men individuelle fejl kostede os i begge kampe. Jeg forventede ikke skuddet og var for længe om at samle benene, og det er åbenlyst min fejl, siger målmanden til BT Sport. Courtois forklarer, at han allerede før kampen har indkasseret mål fra Messi mellem benene. For en målmand som mig er det svageste punkt mellem benene. Det er irriterende, men jeg er nødt til at være en mand og erkende min fejl. Det er uheldigt at ryge ud på fire mål efter fire fejl. De scorede efter vores fejl, men bortset fra det forsvarede vi os godt, prøvede at spille godt og ramte træværket to gange. Vi var lidt uheldige to gange, men individuelle fejl kostede os. Vi er nødt til at arbejde videre, og vi har en kamp, der skal vindes. Lørdag på lørdag skal Courtois og holdkammeraterne møde Burnley på udebane i Premier League. Streamlister Chelsea på Eurosport.